Alright, jeg vil forsøge at forklare det her spil, jeg har lavet. Det minder lidt om Klaus Treubers Elason, og det minder lidt om, der er sådan nogle sudoku-elementer i det. Så hvis I kender lidt til det, har I lidt hvad kan man sige, en fordel, ved, når jeg begynder at forklare det her. Spillet består af to elementer, som er det øverste, som er det her områdekort. Ser sådan her ud. Det er her, hvor man vil udvide fra den lille by, der ligger imellem. Temaet er, at du er en farao, og du har fået den her opgave fra en gud, som vil diktere, hvordan du vil placere elementerne på det her kort. I venstre side har vi en masse tal. I løbet af spillet ruller man to terninger, der vil referere til de tal, der står over i venstre side. Og ellers så har vi en masse firkanter, kan man kalde det, som jeg kalder areas. Så når noget bliver placeret i et area, for eksempel, så vil det referere til, at man placerer noget her, og ikke sådan her. I kan se, at der er nogle linjer på det her kort, og det betyder, at når jeg slår et tal, så vil den linje aktivere. Og når jeg mener linje, så er det alt herinde imellem. Hvis jeg slår 6, så vil man trisse den her vej. Alright. Her nedenunder på det andet element, vi har i spillet, som er lidt mere kompleks end det ovenover, der har vi 5 elementer på det her, som er en by, en vej, en obelisk, en en dadelfarm og et tempel, som man vil placere på det kort ovenover i løbet af spillet. Lige om lidt vil jeg prøve at tage jer igennem, hvordan et spil vil udvikle sig. Nede i højre hjørne, som jeg dækker lidt, der har vi det her spil, hvad det går ud på. Så det vi har fået, det er en test fra solguden Ra, som har 4 ting, vi skal forsøge at tage højde for i løbet af spillet. Så for eksempel, så har vi, at for hver 2 byer omkring et tempel, så får vi 5 point. Og for hver by omkring, der er forbundet med et tempel via en vej, får vi 1 point. Dadelfarm scorer i grupperinger af 2. Og hvis man har en obelisk ved siden af et tempel, så får man 1 point for det. Så det er det i det her spil, vi skal tage højde for. Det kan være, at når der kommer en anden gud, at der så vil være nogle andre elementer at tage højde for. Så det næste vil så være, at jeg tænker, at jeg vil gå igennem, hvordan man starter spillet, og så tager jeg igennem, når jeg begynder at rulle terninger og så videre, hvordan det så vil udvikle sig. Fordi der er nogle elementer, der først giver mening, når det er, at jeg begynder at rulle terninger og forklare det på den måde. Så i starten af spillet vil du have 6 terninger, som du vil rulle 4 af dem og placere nede i det, jeg kalder upper rings. Så hernede på de store firkanter, der vil der ligge 4 terninger. Det kan fx være, at der ligger en 1'er. Altså, vi ruller dem i starten af spillet. 2, 6 og 5. Lige nu står de der bare, så vi kommer tilbage til dem, når det bliver relevant. Vigtigst er, at I ved, at de er der. Alright. Men lad os prøve at starte spillet. Så det første, man altid gør, er, at man ruller 2 terninger. Så jeg ruller 2 terninger, og jeg har slået 12. Det, man gør, det er, at jeg aktiverer der hvor 12 står hernede, og jeg må nu placere en palme i et area, i et område. Og hvad det gør, kommer jeg ind på senere. Men vigtigst er at vide, at jeg placerer en palme til at starte med. Så vi placerer den her. Så den her palme er nu i det her område. Alright. Det næste, man gør, det er, at jeg skal vælge, hvilke en af de elementer, der er på det nederste, jeg har lyst til at bygge. Så vi har allerede en by at gå ud fra. Jeg vil rigtig gerne have et tempel, fordi et tempel er sådan det element i det her spil, der sådan
er omdrejningspunktet. Jeg vil gerne have to byer omkring, og jeg vil gerne have forbundet dem. Så jeg tænker, vi starter med at få et tempel. Som vi husker, slog to sekser. Dem skal jeg nu placere. Begge terninger skal placeres under det samme, den samme kategori. Så hvis jeg placerer et nummer i templet, så skal den anden også placeres. Jeg kan ikke placere i to forskellige. Alright. Og lige for at forklare det, I ser her. Hernede har vi en masse ting. Jeg skal have placeret de her to terninger. Det jeg gør, det er, at jeg placerer dem, lad mig sige, herover. Så det jeg går efter, når jeg placerer de her to tal, det er at blive lige det tal, der står oppe i hjørnet, eller være højere end det. Som I kan se, så er jeg væsentligt højere. Det jeg også kunne have gjort, var at placere sådan her. Så kan jeg ikke placere et tempel umiddelbart, men jeg har skabt et grundlag for at bygge to templer i den nærmeste fremtid. Bare for at gøre det lidt mere lidt nemmere at forstå. Jeg har placeret de to sekser der, hvilket giver 12, så jeg er langt over 7. Så jeg streger nu den her ud. Og jeg skal nu have placeret et tempel heroppe. Jeg tænker, at jeg placerer et tempel her. Så mit mål er nu at omringe det her tempel med byer. Den, jeg krassede ud hernede, er det antal af templer, jeg kan have i det her spil. Det samme gør sig gældende for de andre. Og I har nok undret jer over, hvad den her grønne orm gør. Men forestil jer, at det er et termometer. Så jeg vil gerne have en talrække i det her termometer, der er stigende. Hvilket betyder, at hvis jeg gør sådan her, så får jeg ikke unlocket det point, jeg så får. Så jeg vil rigtig gerne have en stigende talrække, sådan her, så får jeg så et point, som jeg kan, altså, som er det endgame, man går efter, at få flest point. Nu har jeg placeret talrækken sådan her, hvilket gør, som I kan se, at jeg har ikke overstiget det der element, så jeg får ikke et tempel ud af den her firkant. Så jeg vil rigtig gerne have placeret en 5'er her, og en 6'er her. Det vil være optimalt. Alright. Nu kommer vi så til det næste. Som er, at vi slår igen. Så vi ruller to terninger igen. Og jeg slår 7. Som I kan se, så har vi ikke en 7'er over i den talrække, der står til venstre. Men en 7'er gør, at hvis jeg i et område har placeret to palmer, f.eks. sådan her, så vil jeg nu kunne få lov til at bygge en by gratis. Fordi vores gud hernede siger, at når jeg ruller en 7, så må jeg placere en by i et område, der har to palmetræer. Så det er det, at rulle en 7 gør. Så hvis du ikke har to palmetræer i et område, kan man sige, jamen så er du så nødt til at slå igen. Der er ikke nogen fast runde i det her spil. Man er færdig, når man har fået udfyldt alle firkanterne. Og så tæller man så point op bagefter. Så man kan se, når man får udfyldt den her, så får man så et ekstra point, fordi man har udfyldt det her ank. Der er en pil ved hver af de her elementer, der siger, hvilken vej man må fylde op fra, så det er vigtigt at tage højde for. Så når jeg starter på templet, så skal jeg starte her ved den her række, og jeg må fylde ud fra den her nøgle, der står hernede. Så jeg må for eksempel ikke begynde at fylde op her, men jeg må gerne sætte en 5'er her, hvis det var det, jeg havde rullet. Jeg ser, om jeg har fået forklaret det hele. Og som jeg skrev i kommentarerne, jeg er rigtig, rigtig god til at forklare 1000 ting på en gang, så hvis der er nogle spørgsmål, så virkelig bare skriv dem. Jeg vil forsøge at svare dem bedst muligt. Som I kan se, så er der en Nil, der løber igennem tværs af kortet. I det her spil med den her gud, er den ikke særlig vigtig.
Det er ikke rigtig en, man skal tage højde for. Det kan være, at det kommer i andre udfordringer fra andre guder, at den bliver mere relevant. Men ellers så er det spillet. Og en sidste ting. Vi har de her offringer hernede. Hvis jeg slog et tal, jeg ikke kunne bruge til noget. Hvis jeg for eksempel slog 7, og 1'eren, den var ikke særlig god. Så vil jeg rigtig gerne have byttet den ud med for eksempel 5'eren. Så det jeg gør, nu har jeg fire, vi lader som om jeg har 4 terninger, der ligger her. Så vil jeg tage 5'eren op, og så vil min 1'er, den vil blive til en 5. Altså fysisk bytte terningerne ud. Og så vil jeg så sætte 1'er-terningen herover, og så vil jeg krydse den her af. Hvilket så vil gøre, at jeg vil for eksempel kunne sætte en 5'er og en 6'er der og få et tempel mere. Så det er den måde, offringerne fungerer. Men igen, vær sød og stille spørgsmål. Det kan godt være, at jeg har været lidt for, hvad hedder sådan noget, 1000 sider på en gang.